Ja, vores generation bliver den sidste, der har haft jorden som sin legeplads uden dårlig samvittighed. Ja. Mit navn er Signe Wenneberg, og jeg arbejder som journalist og forfatter og foredragsholder. Og så er jeg også det, jeg kalder hverdagsaktivist. Jeg arbejder især, eller nærmest kun med områderne klima og miljø og bæredygtighed. I dag der har jeg inviteret min gode veninde Liselotte Lyngsø med her ind i studiet. Hun er fremtidsforsker fra Future Navigator, og jeg vil gerne tale med hende om hverdagsaktivisme og hvordan hun ser en bæredygtig fremtid, også for forbrugere og med bitte små ting, man kan gøre i sin hverdag. Kan du egentlig huske, hvor vi kender hinanden fra? Ja, du kom hjem i min have. Mm. Og skulle interviewe mig til et magasin, og mit liv var glamour, perfekt. Yes. Jeg havde de sødeste børn, en sød mand. Og der var masser, læge. Ja, der var læge, og jeg var selv direktør på Institut for Fremtidsforskning. Og jeg kan huske, at jeg lige har haft 30 års fødselsdag, og jeg tænkte bare, jeg ved jo lige, hvordan mit liv kommer til at se ud de næste 10 år. Ja. Og jeg havde jo, ja, jeg var journalist jo, og var ude at interviewe dig, og jeg havde også et ret perfekt liv, og en dejlig mand og to vidunderlige børn, og så tror jeg, vi mødtes en måned efter. Det må vi næsten have gjort i forbindelse med noget foto, ja. Til, hvor du også bare så meget glamourøs ud. Eller også var det omkring udgivelsen af det her interview. Nej, du skrev til mig. Og så var det, at begge vores liv var faldet fuldstændig fra hinanden. Det hele var noget møg. Og så blev vi venner. Som du ved, så har jeg jo arbejdet med klima og miljø og bæredygtighed de sidste 20-30 år. Og jeg er blevet kaldt altså spæltmor og alt muligt forfærdeligt, fordi at, det var bare ikke særlig populært før i tiden. Det var sådan, man var sådan anset som lidt frelst eller et eller andet. Nu er det, som om der kommer en kæmpe blomstring. Men det, jeg synes, jeg ser, og som jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om som fremtidsforsker, det er, jeg synes jo, at man kan ikke gå på en café og sidde ved siden af mennesker på min alder eller ældre, altså helt op til 80, uden at de taler om den næste rejse, de skal på. Og gud nej, nu har de været på 8 charterrejser i år. Jeg oplever simpelthen ikke den samme miljøbevidsthed i den ældre generation, som jeg ser nu i den unge generation, hvor den unge generation helt ned til børns skolestrækker, de laver klimaaktioner, de demonstrerer i gaderne. Er det en kæmpe stærk trend, eller hvad oplever du? Vi står overfor en generationskamp, og det gør vi på mange måder. Vi har de ældre, som går op i sundhed, som gerne vil skære ned på uddannelse for selv at kunne komme på hospitalet og have kvalitet der. Og så har du nogle unge, de skal være på arbejdsmarkedet til de 120 år gamle, og få at vide, at når vi er frem til 2050, så har vi måske ikke nogen planet længere, medmindre vi laver noget markant anderledes. Så de står med en regning, som bliver leveret af den ældre generation. Så vi står virkelig og har et crash. Og så er det også interessant, synes jeg, at den unge generation, der kommer nu, de har også levet adskilt fra den ældre, fordi du har den første generation af gamer, du har den første generation, der for alvor kommunikerer på de sociale medier, så man ser ikke hinanden. Den der dialog, der tidligere var, når man sad og spiste et middag sammen, den er slut, fordi folk er on the go. Den mest solgte morgenmadsprodukt i Australien, det er sådan en cereal, som du tuber ind i munden, ikke? Og man sidder ikke sammen og snakker. Så der er også nogle meget altså hårde toner lige nu, hvor vi kan forestille os, at lige om lidt, så kommer de unge til at stå i en fysisk rundkreds, som lufthavnen siger til de ældre, I må ikke flyve. Ja. Bæredygtig som ord. Det kan godt være, at du synes, det er fint, men jeg synes, det er kedeligt at have en bæredygtig kæreste, for eksempel. Så jeg skulle leve bæredygtigt. Vi vil gerne have overskud, altså sådan, så vi har det godt hele vejen rundt. Så vi står over for en meget mærkelig konflikt, at på den ene side er vi bekymrede over, at der ikke er høje nok vækstkurver i Kina, og samtidig så ved vi godt, at vores klima kan ikke holde til det. Så hvordan skaber vi overskud ved at være superaktive, ved at være rigtig mange mennesker, der alle sammen har det godt? Det handler om at komme ud over bæredygtighed og lave sådan nogle plus liv på en eller anden måde. Jeg er helt enig med dig, og det er jo det, jeg prøver hver dag på Instagram, prøver jeg at gøre det bæredygtige liv
likeable. Altså gøre det til noget, der ikke er sådan et liv med afsavn og raksokker og kedeligt, men at det er noget, man faktisk kunne have lyst til at leve. Altså det er faktisk hyggeligt at holde sin egen høns, prøve at dyrke noget urban garden, køkkenhave, prøve at have sit eget drivhus, prøve at kompostere alle de her små bæredygtige sysler. Og der prøver jeg jo også hele tiden at slå på. Jeg har sådan et motto, der hedder, ingen kan gøre alt, men alle kan gøre noget. Sådan så, at det ikke er alt, vi skal bryde op med det samme, og tro, at nu skal vi rejse ud som ulandsfrivillige, eller flytte op i en svensk skov, men at vi er nødt til at gøre noget alle sammen, men små skridt, og vi kan, altså, hvis man kan overskue noget den ene uge, så kan man overskue noget andet den næste uge, så til sidst, så gør man faktisk mange af de rigtige ting. Og jeg er ikke enig med dig i, at bæredygtig er et dårligt ord. Det er jo bare, på dansk lyder det jo bare sådan lidt mærkeligt. På norsk er det meget bedre. Bærekraft. Bærekraft, det var bedre. Bærekraft, det er sådan en, man vil også gerne have en bærekraftfuld kæreste, ikke? Altså, ja, i stedet for bedre. En bæredygtig kæreste. Så sådan, altså sustainable, det er jo også et mærkeligt ord, fordi det er sådan noget, at alt skal blive ved med at være, som det hele tiden har været. Så, men det er jo bare en semantisk diskussion. For et par år siden, der skrev jeg jo den der lille bog, der hed Grønne Hverdagstips, og der, mens jeg skrev den, altså jeg kunne have lavet den så meget større, jeg havde så meget stof, der fandt jeg på ordet hverdagsaktivist og gav mig til at hashtagge det ord. Det var ikke brugt før. Og det synes jeg var sådan en god term for ikke at slå nogen oven i hovedet, men at sige, at vi kan alle sammen gøre en lille smule. Og i forordet, der skrev jeg så, ingen kan gøre alt, men alle kan gøre noget. Og det handler jo om, at alle de der bitte små, jeg tror, du kalder det i din verden lifehacks, ikke? Ja. Altså alle de der bitte, bitte små ting, vi kommer igennem, fra vi vågner om morgenen, til vi går på badeværelset, til vi spiser morgenmad, til, altså i alle små situationer, kunne vi ændre lidt på vores forbrug der. Og det tror jeg jo virkelig på, at vi kan. Men det nytter ikke noget, at vi slår hinanden oven i hovedet. Og så siger, jamen, så må man for eksempel aldrig bruge creme mere. Vi må ligesom gå ind og sige, jamen, hvor kan vi ændre små ting, som gør en forskel. Altså det, jeg kigger rigtig meget på i forhold til, hvad kommer til at virke i den her bæredygtige fremtid, det er, hvad er let. Altså dovenskab har altid til alle tider været menneskets drivkraft, og jeg havde en, som begyndte at sige, at vi skal ikke have engangsbleer til børnene, vi skal selv stå, og så tænker jeg bare, glem det. Altså hvis det bliver lettere, så løber vi derhen. Så det, vi skal sørge for, det er, at det er den enkle valg at spise sundt, og passe godt på os selv. Vi skal leve rigtig længe. Vi har så mange ting, vi skal lykkes med i vores tilværelse, så det er nødt til at passe ind til vores liv. Jeg bliver jo glad hver gang, at jeg ser sådan en udvikling inden for produkter, der også er tilgængelige for helt almindelige mennesker, hvor de vil, altså økonomisk, hvor de vil kunne gøre en forskel. Ja. Og det er jo, altså, så jeg har faktisk kigget lidt på det her og undersøgt det. Al emballagen, den er... det skal lige smøres lidt ud. Plasten er genanvendeligt plast, og det kan genanvendes igen selvfølgelig. Man skal huske at sortere sit affald og aflevere det til plast. Og så alt, der er i her, og det er jo sådan lidt spændende, at man begynder at opleve det efter sådan en som mig, der har skrevet om mad i mange, mange år, at det også begynder at kunne være økologiske produkter til skønhedspleje. Men nu kan man faktisk begynde at få lækre ting. Jeg har prøvet den her olie. Og det er jo, altså, jeg er begyndt at få mere tør hud, end jeg har haft før. Så jeg er begyndt at gøre det, som man altid har fået at vide, at man skulle, nemlig at bruge sådan en olie indenunder den almindelige creme. Ikke? Og det fungerer, man kan se, hvor fedtet den er, men det fungerer altså faktisk rigtig godt at tage på om aftenen, og den er meget, meget dejlig at sive sådan ind. Og så den her, den er jo så glas, kan man sige, men der kan jeg forstået, at en del af det i hvert fald er genanvendt glas. De forskellige ting, der er i det her produkter, de kommer faktisk fra sådan nogle, altså fra de forskellige lande, hvor tingene nu gror. Så det er ikke sådan noget med, at det bare er et kæmpe drivhus nede i Polen. Det, for eksempel lavendlerne kommer fra Frankrig, og inden for en time efter de er høstet, så er de blevet anvendt. Altså at man er begyndt processen med at de eteriske olier. Og med det her arganoil, som står herovre, det stammer fra området uden for Marrakesh i Marokko. Og det er et område, som kun er 300 kilometer, hvor der gror de her argan-træer i hele verden. Det gror ikke andre steder. Man kan simpelthen ikke få det andre steder. Hvad så katten det, så? Jamen, det gør jo bare, at man kommer til at se helt vildt ung og frisk ud. I en fart. Ej,
Men det, jeg har faktisk brugt sådan noget helt ren argan oil før. Så, er det olie, så, eller hvad? Ja, det er, jamen, for det. Det er sådan forskellige ting, der er her til det. Men det, at det er certificeret, det, der ved du jo så, at den farmer, der sælger det, de får den færre pris, de nu skal have. Altså, at det er færre handel, og at der er nogle ordentlige arbejdsvilkår, og at, at der bliver passet på jorden. Og når det så er økologisk, så ved du også, at der virkelig bliver passet på jorden der. Jeg plejer ikke at stille op i sådan noget her, men jeg går ud fra, at hvis det er med til at redde klimaet, så... Jamen, så er jeg tror egentlig heller ikke, at jeg nogensinde har talt om creme sådan på den måde før. Men det er jo tit netop det der med, hvor meget orker vi? Altså, det skal være super let, og det skal ligesom snige sig ind i vores daglige rutiner. Vi kalder det tandbørstetesten. Altså, hvis det er noget, man gør 2 gange om dagen... Jamen så er det virkelig relevant at kigge på, hvad kan jeg gøre af forandringer der? Men det er vel også derfor, at det er fint, at man ved, og man kan læse med småt her, at der er nogen, der har brugt genanvendelig emballage for os, og at de så bare beder os om at aflevere til genanvendelse igen. Altså, at der er nogen, der gør det for os, sådan, så det bliver et nemt lifehack. Ja.